Der er livlig aktivitet her i Pårup-lejren. Der er stillet et stort svømmebassin op, hvor børnene de bolder sig rundt i. Og så er der nogen, der får farvet hår, orange og rød og grøn. Og så står der simpelthen en kran midt i det hele, hvor der er nogle børn, der skal til at rappelle ned fra, ser det ud som om. Heidi og Thomas, I er lejrledere. Hvordan kan det være, at I besluttede, at I gerne ville det? Jeg havde kendt en, som havde været med og sagde, at det var en god oplevelse, og så prøvede jeg det. Når man så først har været med en gang, så er man bidt af det. Og hvad er det, der gør, at man bliver bidt af det? Jamen det er svært at vide, men det er den intense følelse, som er her i den her uge, og den følelse, som man bliver ved med at have i kroppen med mange måneder bagefter. Og hvorfor lige arbejde med børn? Man kan godt være på de her lejre, og så efter nogle dage virkelig være træt. Og når man så står op om morgenen, så kommer der et eller andet barn lige hen og giver en et kæmpe knus, og så er man også fuld energi resten af dagen igen. Men hvad er det for nogle børn, der kommer på den her lejr? Jamen, det er jo børn, der alle sammen er indstillet af kommunen eller Dansk Røde Korsforeninger, som har det svært af forskellige årsager. Det kan være økonomiske årsager, men det kan også være sociale årsager. Bliver der grint meget liv? Nu er du en af de børn, der er her på lejren. Jeg kan sige, at du sidder og griner lidt nu. Ja, det kan jeg. Hvordan kan det være, at du er på den her lejr? Altså, det var nu min storebror, der startede med at være, og så var han der, og så kom han så hjem og fortalte, at han synes, det var rigtig sjovt, og så lød det også sådan sjovt, og så prøvede jeg også at komme, og så var det rigtig sjovt. Hvad er det, der er sjovt ved det? Man får en masse nye venner, og man prøver meget mere, end man normalt måske prøver derhjemme. Hvad er det for eksempel for nogle ting, I har oplevet indtil videre? Rappeller fra 17 meter og alt sådan noget, alt muligt forskelligt. Og jeg kan se, at der er også nogen, der har tegnet på dig. Du har lige fået nogle knurhår og en kattenæse. Hvem har tegnet på dig? Det har Hanne. Er det en af dine gode veninder her? Ja. Og hvad med dig, Markus? Hvordan fandt du ud af, at du skulle herover? Jamen, det var fordi, at jeg så ikke min far på et tidspunkt. Og så min mindste lille søster, sundhedsplejerske, foreslog det faktisk, at jeg skulle på den her. Fordi jeg havde det svært med, at jeg ikke så min far. Og så foreslog hun, at jeg skulle prøve det, og så kom jeg så med det, og så blev jeg bare bidt af det, og så ville jeg også gerne med i år og sidste år. Og du har ADHD. Hvad er det, der er sådan dejligt ved at være her? Ja, fordi her kan man jo rende rundt og være så tosset, man vil. Og der er en kæmpe hernede, der må vi bare også være så tosset, vi vil. Og sådan. Så det er lidt dejligt at få brændt lidt af det af nogle gange. Det er da nogle vilde ting, I prøver. Altså den her svævebane bagved, den ser da lidt farlig ud. Har I begge to prøvet den? Ja, jeg har prøvet mange gange. Var det farligt, synes du? Ja, kun hvis man sidder 3 på, så kan det godt være lidt farligt. Hvad med dig, Liv? Nej, egentlig ikke. Altså jo, også hvis man sidder 2 eller 3, så kan man godt komme til skade. I får prøvet nogle grænser af, gør I ikke, når I er her? Jo. Er du blevet modigere af at være her? Ja, det er jeg. Altså, I var for eksempel i svømmehallen. Sidste gang her i mandags, der hoppede jeg for 5 meter ved dem for første gang. Hvad med dig, Markus? Tør du lidt mere? Ja, det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg kan rigtig godt lide at flygte om natten fra de voksne. Det er rigtig sjovt. Sammen med nogle andre, så løber vi bare væk. Hvad siger I voksne til det? Ja, det kan være svært at stoppe dem, når de løber rundt om natten. Så det er jo sådan en eller anden balance af, hvad kan de få lov til, uden at vække alle de andre. Hvad så, når den her uge den er slut? Hvad for en følelse går I så hjem med i maven, Liv? Lidt trist følelse. Fordi det går jo lang tid, før man kommer til at se hinanden igen. Holder du sådan kontakten med nogle af dem, du møder her? Ja, det gør jeg. Vi slår sammen og sådan noget. Nu siger I, at man bliver helt bidt af det. Hvad er det for en følelse, I slutter af med at have? Jamen, det er jo for det første rigtig svært at vende tilbage til virkeligheden. Man får jo sådan lidt ferielejr abstinenser. Kommer til at tage om et barn inde i Netto, fordi at man tror, at man står i kø her på ferielejr. Det er en meget, meget tom fornemmelse at komme hjem. Og det kan være meget svært egentlig at snakke med nogen om alle de ting, man har oplevet og været igennem. Savner I så de venner, der er her? Og... Ja, det gør jeg i hvert fald. Rigtig meget. Ja. Jeg glæder mig til at komme næste år igen.
Det er jo sådan, hver gang vi har gæster her, så sørger vi jo for at tilbyde dem en tur i kranen, når vi har den i gang også. Så du skal være mere end velkommen til at... På næste tur, sammen med Markus og Liv. Jamen, det kan da godt være, at jeg skal prøve